Mange elever i 9. og 10. klasse oplever udfordringer, når de skal vælge ungdomsuddannelse. Forskningen viser, at nogen kæmper med forvirring og stress. En af grundene er det store fokus på valget. De unge føler sig presset til at vælge at følge med vennerne, til at følge forældrenes forventninger om valg, og til samtidig at følge samfundets normer om, at valget skal være rigtigt første gang. Og problemet med kun at fokusere på valget er, at mange ender med at føle sig presset til at vælge noget, der ikke giver mening for dem selv. Mange falder fra og vælger i bedste fald om, fordi de ikke har truffet et selvstændigt valg. Et valg, de kan se sig selv i. Der er allerede rigtig mange gode aktiviteter og værktøjer, der skal støtte de unge i at træffe deres uddannelsesvalg. Men perspektivet skal ændres fra fokus på valget til fokus på læring. De unge skal lære at vælge, og det kaldes for karrierelæring. Karrierelæring handler om at lære at gå på opdagelse i de job- og uddannelsesaktiviteter, skolen arrangerer. At ordne de oplevelser og informationer, man får. At fokusere på, hvad der ligger bag aktiviteten. Og at forstå de store sammenhænge. Det handler ikke bare om at vurdere, om noget er sjovt eller kedeligt, men om at udvikle og øve de færdigheder, som er nødvendige for at kunne træffe velovervejede og velkvalificerede valg. Og ligesom al anden læring, så tager det tid at blive god. Alle typer af aktiviteter kan bruges til at gå på opdagelse og afprøve sig selv i. Hos landmanden kan man for eksempel opdage, at økonomi er spændende. På en erhvervsuddannelse kan man lære, at man gerne vil arbejde med mennesker, håndværk og innovation. På et besøg hos en medicinalvirksomhed kan man lære, at kemi er meget andet end teoretisk viden. At det også indebærer samarbejde og praktiske kompetencer. Mødet med mange forskellige fag, mennesker og jobtyper giver alsidige erfaringer. Og det er netop mængden og bredden af erfaringer, der udvikler de unges evner til at se sammenhænge i verden og til at reflektere over dem. Som forældre har man stor indflydelse på sine børn. Meget større, end man skulle tro. Og man kan gøre en vigtig forskel i deres karrierelæringsforløb ved at lytte og stille de rigtige spørgsmål. Men hvis man ikke er opmærksom, kan man nemt komme til at spørge, var det så noget for dig? Det lærer de unge ikke så meget af, fordi man afkræver et svar, før de selv har et. Ved at lytte kan man få indsigt til at spørge åbent og interesseret. For eksempel, hvad oplevede du på besøget i dag? Var der noget, der gjorde stort indtryk? Og fik du lyst til at vide mere? Spørgsmål, som hjælper de unge med at lære om sig selv, om omverdenen og om, hvordan det er at være en del af den. Spørgsmål, der understøtter og motiverer til at gå på opdagelse i alle de muligheder, de møder. Ved at man som forældre stiller gode spørgsmål, der opleves åbne og interesserede, lærer de unge selv at stille nysgerrige og meningsfulde spørgsmål. Og det er netop sådan, de øver sig i karrierelæring. I at opdage, ordne, fokusere og forstå alt det, de møder på deres vej. Og i princippet resten af livet. Så for at lykkes med karrierelæring, kræver det, at lærere, skole og forældre er enige om at hjælpe eleven med at lære at vælge, og ikke vælger for eleven. For det første uddannelsesvalg er jo bare et ud af mange fremtidige valg. Og de bliver kun sværere, hvis man ikke har øvet sig og lært at vælge selv. Det er okay at være i tvivl. Det er faktisk en forudsætning for at blive klogere. Find yderligere information om karrierelæring og hvordan man som forældre stiller gode spørgsmål her.